fusion folk. Det bliver lige på den anden side af Øvepensag, som består af det betyder, ja, jeg tror, det betyder, jeg tror. Det kommer fra Pedro Mizutani og Into the Harmony. Don't stop the rock. Nu vil være med. Og klassisk musik, som er det, jeg lytter til, når jeg arbejder. Ja. Og han er sindssygt god, han har været der i 2015 og 16 tror jeg, hvor han så har lavet sådan, altså, interviewer folk og breaker alle mulige forskellige slags. Der har jeg det seneste, jeg har lyttet til, som var helt vildt godt, er en, der hedder Ava Rasti, som er en kvinde fra Teheran, som laver sådan noget ny klassisk, lidt droneagtigt, ret sådan introduceret musik, som jeg har lyttet til faktisk siden jul. Det har sådan en dejlig, mørk klang og sådan en god, rigtig tid. Bevægelse, som er god at skrive til, og jeg tror, at det er god at være til, god at eksistere til, god at fokusere til. Nå, Lone. Ja, Servi, du skal også hjælpe løven, der gerne vil prøve at være de andre antal. Altså, det er, løven har nok en lille smule ret i, at tv-serierne ligner hinanden. Der er en tendens til, at for at få nogen til at investere i et tv- eller filmprojekt, skal det ligne noget, der findes i forvejen, fordi det er så dyrt at lave, så jeg mener, at man sikrer sin investering ved at have forbilleder, eller og ligefrem bliver bedt om, hvad minder det her projekt, du gerne vil lave af. Og de film, man er gladest for at se, hvad nogen ikke vidste, man gerne vil se, og så at løfte sig op og mobilisere noget udsyn og se ting, der kommer fra lande, man ikke normalt ser film og tv fra. Det er virkelig anbefalet. I år er der så mange nye interessante film fra for eksempel Indien, Iran, Korea og Sydkorea. Det har været oppe længe, men der får man ikke bare fortalt om nogle andre liv og nogle andre historier, men også fortalt det på en anden måde. Så der er masser at tale, når man i det øjeblik, man går uden for Danmark og USA og England. Man kan gå i Grand, hvis man bor i København, hvor de altid har 4-5 internationale film på programmet, og det har aldrig set en dårlig film. Ellers så kan man vel finde dem på streamingtjenester, hvis man søger på nogle andre lande end... Ja, det var man jo sådan. USA og Danmark. Ja. Men noget af det, der er mest fantastisk ved at se film, det er jo, at man kan gå ind i andres liv. Man kan se, at i øjeblikket er en film, der hedder All We Imagine As Light, som handler om 2 indiske sygeplejersker og deres hverdag. Det er ganske almindelige liv. De er på arbejde, de er på hospitalet, de tager medicin, de deler en lejlighed. Deres hverdag er jo i sig selv fantastisk at betragte. Altså, det er jo alle en dramatisk historie. Det film kan, man kan rejse i rum og i tid også. Altså man kan jo for eksempel se The Brutalist, som kommer i biograferne nu, som er en amerikansk film, Brady Corbett, som er ekstremt eksperimenterende af en amerikansk film at være. Men en kæmpe film, der handler om en jødisk arkitekt i USA i efterkrigstiden, og er enormt flot, altså virkelig flot fortalt, hvor man bare sidder og glæder sig over, at der stadig er nogen, der tør investere i en relativt ny instruktør, som virkelig laver billeder. Også scenografi, som man er lidt døde. Så gå ind og se den med andet. Ja. Løve. Det. Ja. Nå, hvad skal vi stille op med nogen her, som glæder sig over sit eget kulturforbrug? Jamen, jeg kan godt anerkende de der følelser, og et skyldes den der skabelon, nogle taler om før, at ting skal passe nu i en form for, at de kan finansieres. Men jeg tror, en af grundene til, at jeg også kan få lidt tilbage til det der med at stege med, høre til en del af panasset, det er nok det her med, at jeg godt kan have en oplevelse af, især blandt jævnaldrende kunstnere, at der er sådan en helt pakke, man skal købe af
hvilke æstetikker man skal efterleve litterært, hvilke holdninger man skal have på politisk, hvad for forbrug man skal have, altså sådan en hel pakke af ting, hvor jeg godt kan føle, at jeg er lidt klaustrofobisk, og hvis jeg går ned i boghandlen og tager en bog udskrevet af en ny forfatter, og jeg med det samme på side 2 får den der fornemmelse af, at der er sådan en gennemstrømmende moral, hvad end det så måtte være, men sådan en form for forudsigelighed i det, altså så kan bogen handle om et parforhold, men jeg ved, at den ender sådan, fordi det er en kommentar til en eller anden bølge, som er i gang med en øjeblikket. Altså, jeg iler ned i boghandlen hver eneste gang, at jeg får nys om, at der er et eller andet, der siger noget andet. Det optager mig rigtig meget. De der forfattere og kunstnere, som tør at detonere i deres eget miljø. Og det er som Nora sagde tidligere omkring det gun-slinger-billede. Det er nok stadigvæk, derfor skal jeg være helt ærlig, det er nok stadigvæk det, der jeg synes, det er mest spændende og hårdt at stå til. Men det er en form for figur, der tiltaler mig, og som kulturanbefaling, så vil jeg gerne nævne, der er et program, en podcast, et comedy-program, der hedder Kill Tony, som de har base i Austin, Texas, USA. Det er totalt problematisk. Det er totalt... hvis du har et handicap, går på scenen, så bliver de driller med dig. Hvis du går på scenen og homoseksuel, så bliver du driller med. Og der er ingen, der er hævet over loven. Det er simpelthen bare gammeldags comedy, der ikke tager gidsler. Og det er det mest streamede podcast i hele verden. Og den gør... Den laver ikke andet end at stikke hånden ind i bi-gruppen minut efter minut, og jeg elsker det. So have you done gay stuff? No. Oh. But everybody thinks I have, so I just lean. I go with the wind. Okay. Yeah. No, I know you haven't. That's right. Thank you, Esther. The gayest stuff I've ever He's done. the gay, and do you believe that Tony would eat her butthole? That is true. That is You true. talk about it all the time. And she's pregnant, right? Did he not eat your butthole? That is true. The old Jewish. Nå, vi er ved vej til nu. Og hvad vi har lært i dag, er, at hvad jeg har lært, at Glenn Beck anerkender stadig en lille smule af kongehusets autoritet. Det bliver overskrift for det her program, det er jeg sikker på. Det er jeg sikker på. Selvom kongens sønne faldt i søvn til et foredrag af Glenn Beck. Ja. At Leonora Christine Skov vil hellere end gerne på galleritur i Nuuk med kongen, uden at smalltalke. Helst, uden at tale med mig om Ja. Ja, og at du er venner med Helle Hertz, selvom vi aldrig mødte hinanden. Ja, det er flot. Nå, og i Hellerup, hvor Lone Scherfig bor, synes alle andre, at det er de andre, der bor i Hellerup. Meget interessant. I har vel postnummer? Nå. Og så kan man få ny inspiration til musik på musiksites. Ja. CD'er. Gå i boghallen og rør ved ukendte bøger. Se på bagsiden. Se koreanske og vietnamesiske film, som fortæller på en helt anden måde. Og den indiske All We Imagine Is Light. Og The Brutalist, som ikke andet. Og høre mærkelige comedy shows. Ja, jeg skal ind og tjekke det. Tak til jer. Kill Tony hed det. Det skulle vi lige have til. Jeg skulle jo ikke sige, at hvis andre har spørgsmål til Parnasset, så kan man jo skrive med til parnasset@dr.dk. Holdet i denne uges Parnas, det var forfatterne Leonora Christina Skov og Glenn Beck, og så filminstruktør Lone Scherfig. Det her, det var første time af K Live om lidt. Der er en radiovis, og så er jeg tilbage med endnu mere på den anden side, hvor det blandt andet skal handle om rekruttering til kriminalitet gennem kultur. Regeringens plan for at bekæmpe diskrimination af grønlændere her i Danmark bliver kritiseret for at være uambitiøs, før den overhovedet er blevet offentliggjort. Planen, som DR har set et udkast til, indeholder blandt andet en pulje til projekter, der skal forhindre diskrimination, og en ny statslig enhed, der skal koordinere indsatsen for ligebehandling af grønlændere. Men det er langt fra tilstrækkeligt, mener Aya Chemnitz, der sidder i Folketinget for partiet IA. Det er dybt skuffende, at regeringen ikke har været mere ambitiøse. Det er dybt skuffende, at man har været så nølende, at det har taget 2,5 år, hvor man faktisk flere gange har sagt, nu kommer den. Og så kommer den, og så er det en lidt tynd komité. Samme toner kommer fra Aki Mathilda Høgh Damp, som sidder i Folketinget for Siumut.
Det her er jo ikke en handlingsplan, der rent faktisk kan bekæmpe den racisme og diskrimination, som rigtig mange grønlændere oplever, siger hun. I flere dage har vi fået at vide, at en våbenhvile mellem Israel og Hamas i Gaza er lige om hjørnet, og på begge sider af konflikten holder mange vejret. Vi har ikke mulighed for at komme ind i Gaza, men på Vestbredden håber mange på en våbenhvile hurtigst muligt, fordi de har familier og venner i Gaza, fortæller mellemøstkorrespondent Nanna Mus Steffensen. Hun har blandt andet mødt en mor med 2 døtre i Gaza. De 2 piger, de bor nu i et telt på stranden i Gaza med deres far. Deres hus er blevet bombet, og deres mor sidder altså her og kan ikke gøre noget som helst for at hjælpe. Og hun sagde til os, hun håber bare, at ingen af dem bliver slået ihjel, før der måske kommer en våbenhvile, og så vil hun skynde sig tilbage til Gaza og finde dem. Og der har før været forlydende om, at en våbenhvile er tæt på, men den her gang er der dog en større tro på, at den virkelig bliver til noget. Det kan være svært at adskille håb og tro, men ja, dem jeg har talt med de seneste dage, de tror, at det kan være lige om lidt. Der er en stemning af, at det kan være nu, det sker, at palæstinenserne i Gaza får mulighed for at gense familiemedlemmer og begrave de døde og vende tilbage til deres hjem. Fortalte Nanna Mus Steffensen fra Ramallah, og mindst 62 har mistet livet i Gaza i forskellige israelske angreb det seneste døgn. Det oplyser sundhedsmyndighederne, der er styret af Hamas. Rusland har haft planer om terroraktioner i luften mod Polen og andre lande. Det sagde den polske premierminister Donald Tusk på et pressemøde i dag. Vores seneste oplysninger bekræfter vores frygt for, at Rusland havde planlagt terrorhandlinger i luften, og ikke kun mod Polen, sagde han. Og Rusland har endnu ikke kommenteret den her udmelding. Pressemødet kommer efter et møde mellem Donald Tusk og Ukraines præsident Volodymyr Zelensky. Mod nord og øst skulle der stadigvæk være en lille chance for at få solen at se, før den går ned. Ellers bliver det noget skyet og nogle steder også tåget. Det gælder for den sags skyld også i aften og i nat. Vi får temperaturer mellem 4 og 7 grader og svag til frisk vind, der kommer fra vest og sydvest. Det var Radioavisen ved mikrofonen Michael Olesen. I dag starter en omfattende retssag om rockerklubben Bandidos. Over 38 retsmøder, der skal det afgøres, om Bandidos skal opløses. En rockerklub, som politiet har kaldt for den mest voldsparate gruppe herhjemme. Men rockergrupper som Bandidos er også fyldt med kultur. De er opstået som subkulturer og definerer sig i høj grad via kulturprodukter. I første time af programmet, der talte jeg med Carsten Norton, som er krimikommentator på TV2 og forfatter til en række bøger om bander og rockergrupper. Vi talte om, hvordan kriminelle grupper som Bandidos ikke kan hænge sammen eller fungere uden en stærk fortælling og identitet skabt af kultur. Jeg har aldrig mødt nogen, der er gået ind i det her miljø, uden de sagde, at de kom fra broderskabet. Og så eventuelt nogle af de andre ting rundt om det. Det kunne være motorcyklerne, det kunne være udsigten til at få lov til at gå med et rygmærke eller lignende. Men som udgangspunkt, så er det broderskabet, fællesskabet i klubben, i klubhuset, som alt overvejende er årsagen til, at folk søger ind i det her miljø. Udover rockernes selvfortælling er de også blevet omdrejningspunktet i utallige film, sange, bøger, serier osv. Om lidt der skal